Fortæl så, hvordan kom I sammen, så at sige? Jamen, det gjorde vi jo i 2019. Ja. Var vi faktisk så heldige at møde hinanden. Ja. Kim har jo udviklet det her vilde koncept og formået med forskellige gode opfindelser at få det her kabinet lavet så slimline som muligt. Og, ja, vi havde egentlig lidt den her fælles vision, at vi gerne ville have den her gode hi-fi-lyd ind igen i stuerne, og havde i begge to i mange år oplevet det her med, at man satte højtaler sammen med tv'et, hvor højtalerne ligesom strittede i alle retninger og forsøgte at lave noget wannabe surround sound. Man forsøgte også at lave noget, der spillede god musik. Men egentlig i sidste ende blev slutresultatet, at man i rigtig mange situationer fik noget, der hverken kunne det ene eller det andet. Og da vi så mødes, der er du faktisk rigtig langt, Kim. Jo, altså jeg havde udviklet på det i nogle år. Havde en skør idé om, at kunne man ikke lave et lydsystem, der ligesom var bygget sammen med TV'et, i stedet for at det var to separate enheder. Jeg startede egentlig med et sådan lydmøbel, hvor TV'et stod ovenpå, men det var stadigvæk sådan to, hvad man siger, alien devices, som ikke passede sammen visuelt. Så det var sådan, kunne man reducere det ned til, at det blev til én ting, så var det ligesom det ultimative, at slippe for alt kabelrod og så videre. Altså næste problem er selvfølgelig, hvordan gør man det? Kan det lade sig gøre? Kan man skrue de ting sammen? Og også, kan man få det til at lyde godt? Og ja, det har været noget en rejse. Nu 6 år siden, jeg begyndte. Men det kom videre og videre, og først var der ikke styr på bassen, så fik vi room correction indover, så var der ikke noget stereo, så fik vi et Bark 3D-system indover, så var der ikke trådløse forbindelser, så fik vi AirPlay, Chromecast osv. Og det produkt, vi står med i dag, er en lang videreudvikling af det, der først blev fremvist i 2019, som var lavet optimalt til LG's OLED-TV. Men det viste sig at være lidt af en udfordring, da det kun er 1,5% af markedet eller sådan noget lignende. Så i dag passer det i grov træk med alle TV, 55, 65, 75 og 77 tommer optimeret. Kan spilles med alle TV, hvis man ligesom sætter den som en soundbar. Vi vil ikke kalde den soundbar, fordi vi er så langt fra noget, der har noget med en soundbar at gøre. Så man kan sige, at det er et hi-fi-system til TV. Ja. Ja, det er jo mere end et hi-fi-system. Det er jo også rigtig flot. Vi kan ikke prøve lige at fortælle om de her designer, jeg arbejder sammen med? Jo. Jamen, vi er jo rigtig nok, som Kim siger, at vi har opgraderet i forhold til de første tanker, der jo kun var 55-65 tommer, hvor vi har fået nogle flere størrelser på. Og en af genialiteterne i designet, set ud fra en praktisk betydning, men også en økonomisk, lidt sustainable vinkel, det er, at højtaleren, det er den samme, der går igen, uanset hvad størrelse TV man har. Det er både i forhold til, når man investerer i det første gang, men også i forhold til på den lange bane, hvis man senere ønsker at lave om, få et andet TV, en anden model, så passer alt dertil. Og i al sin enkelhed, jamen, så er det designet således, at højtalerfronten, den er udskiftelig. Den sidder på med nogle magneter. Og det vil sige, at i det øjeblik, du køber 55 tommer i dag, men senere måske vil have en 75 tommer, så klikker du bare fronten af, sætter en bredere 75 tommer på, der matcher aligner med en 75 tommer. Voilà, så har du et helt nyt system. Det betyder altså, at vi ved, at højtaler historisk set altid spiller lige så godt, når der er gået 5, 10, 15, 20 år, jamen så er det sådan en langsigtet investering, man laver der, hvor at TV det er lidt mere flygtigt. Der kommer nyt smart TV, der kommer nye paneltyper, der sker en masse ting, det ved vi historisk set. Så skifter man bare løbende TV ud, det kan være det gang, du er i sommerhus eller i soveværelse. Klik nyt TV på, jamen så har du, voilà, et helt nyt system. På den måde så gør det levetiden og værdien, brugsværdien og den økonomiske investering i det, langt længere, så du har en helt anden horisont i forhold til, at produktet ikke bliver forældet. Ja. Og en anden ting ved det nye koncept i forhold til det gamle. Det gamle var designet til at stå på gulvet, fordi at det havde alligevel noget dybde, så vi var sådan, jamen det skal ikke op og hænge på en væg, for det stikker simpelthen for langt ud. Men det nye, det er så blevet væsentligt slankere. Og den fod, man bruger, når man står på gulvet, det er faktisk samtidig et vægmonteringsbeslag. Så man behøver ikke at tage en beslutning om, skal vi have stillet det på gulvet eller hænge det på væggen. Det kan man ligesom beslutte senere, eller man måske har det stående på gulvet i starten og siger, at vi skulle gerne have det op på væggen alligevel. Så skal du gå ud og købe andet tilbehør. Det hele følger med fra starten af. Og der er vi netop i forhold til det her med designer, allieret os med nogle af de bedste designer, indrejsearkitekter, i forhold til at ramme den der lækre nordiske indretning, det her nordiske udtryk. Det betyder, at vi blandt andet har allieret os med det danske tekstilfabrikat Kvadrat, som har designet en række lækre fronte dertil i forskellige
materialer og udtryk og stoflighed. Vi har også fået udviklet nogle træfronte, tre forskellige træfronte, som også giver et helt andet organisk udtryk, så man kan ligesom customize sit udtryk til hjemme. Da det vil have en markant del af indretningen i stuen, jamen så kan man simpelthen vælge lige præcis det, der passer til kundens indretning. Hvad hedder det? På den første model, kan jeg huske, der kunne man gemme sit Apple TV inden bag i. Kan man også det på den nye model? Det kan man, og man kan gøre mere end det, fordi at hele TV-beslaget er faktisk en rum, hvor du kan opbevare alt dit rod, altså kabler, stikdåser, Apple TV streamingbox osv. Kan der også være plads til en spillekonsol, eller er det lige for stort nok? Ikke med bagpladen på, så man kan sige, har du det stående frit, så kan du ikke, men du kan skjule den der i de fleste tilfælde, når det er vægmonteret i samme rum. Ellers kan den komme ud ved siden af og stadig være gemt bag skærmen. Men har du en 55-tommer, så ved jeg ikke, om der er nogen, der måske lige kommer ud til næsten til kanten, men altså 65-75, så der er masser af plads til at ligesom opbevare sådan nogle ting. Ja. Hvad for nogle markeder går I efter til at starte med? Er det Danmark only, eller har I også... Jamen, vi har store ambitioner, og det betyder også, at vi her, når vi går, nu er her, vi er gået live, vi er faktisk gået worldwide. Vi har lavet et koncept, hvor at vi går ud til hele verden, så uanset hvor du sidder hen i verden, så kan du købe det her produkt. Og det er den samme pris, nu for eksempel en 55-tommer, den koster 3.000 euro. Det er uanset, om du sidder i Frankrig, i USA, eller du sidder et helt andet tredje sted i verden. Uanset hvor du er, så koster den samme pris. Og hvad er baggrunden på det? Jamen det er så, at vi går ind og siger, at vi betaler fragten. Vi sørger for alle de lokale skatter og omkostninger i det område, som kunden må sidde. Og det håndterer vi ved, at ja, lidt forenklet sagt, jamen der er forskellige momser, men typisk så er momsen billigere, jo længere vi kommer væk fra Danmark, og så kan vi bruge den momsbesparelse, der ligger i det, til at betale den ekstra fragtudgift. Sådan lidt forenklet sagt. Ikke? Så det koncept er i al sin enkelhed, lige meget hvor du sidder i verden, så kan du allerede i dag gå ind på canvashifi.com og bestille produktet. Og så kan man sige, nu er vi jo sådan lidt længe uden for vores almindelige markedsområde i Danmark. Så derfor har vi også tænkt os om i forhold til servicen. Det betyder blandt andet, at vi har opbygget moduler bygget, så det er meget, meget servicevenligt. Det vil sige, sidder du lige pludselig i USA, har købt produktet, så kan du selvfølgelig godt vælge at pakke det sammen og sende det hjem, hvis der bliver en defekt på produktet. Men vi har faktisk lavet det sådan, at vi lige kan klikke modulet ud, elektronikken ud, meget nemt med et par skruer og et stik. Og så kan vi bare sende et andet modul af det, der må drille. Og så har kunden fået det lavet, uden at skal til at døje med at sende den frem og tilbage. Og det er også nemmere for os at håndtere. Mm-hmm. Vi har faktisk opgraderet garantien til 5 års garanti på elektronikken på produktet af samme grund, fordi vi kan se, at det er gode kvalitetsprodukter, der er brugt deri. Nu vil jeg tale lidt om de trådløse protokoller, der er på den, og så læste jeg også, at I har fået HDMI-E-ark på den. Ja. Er der andre tilslutningsmuligheder? Altså vi har Apple AirPlay 2, Chromecast, så har vi Spotify Connect, Tidal Connect, og Rune har vi også indbygget. Vi har bevidst fravalgt, det ved jeg ikke, men vi har bevidst fravalgt Bluetooth, og det er simpelthen fordi, at det giver meget dårlig lydkvalitet. Det her modulet har det, men det er slået fra til at starte med. Og bliver der efterspørgsel, så kan vi godt slå det til, men mange kommer ved en fejl til at vælge Bluetooth, og så sidder de og lytter til dårlig lydkvalitet, uden at vide, at de rent faktisk gør det. Så det er sådan lidt atraditionelt, hvor alle bare vil have alle tilslutningsmuligheder, men den er bare for nem at vælge ved en fejl for mange mennesker. Ja. Og hvis man vil have produktet, nu sagde du, hvor webadressen er, hvad skal man så være klar til at betale for det? Jamen, hvis man vælger en standard 55-tommer, så koster den 3.000 euro eller 22.500 danske kroner. Så kan man så vælge en lidt større model, hvis man har en 65-tommer TV i forvejen. Det koster nogle få 100 kroner ekstra, så at gå op i størrelserne. Så det er der ikke det store i. Man kan også vælge med nogle specielle fronte, specielle materiale. Der er også lidt økonomi i det, nogle tilvalg, man kan vælge. Man kan også gå en helt anden vej. Vi laver også en Canvas Solo, som er en udgave, hvor du, hvis du kun enten vil bruge som et hi-fi-anlæg, du har måske en pladespiller, og vil lade det indgå som dit primære hi-fi-musiksystem, uden at kombinere det med tv, så kan du også gøre det. Man kan også vælge at have for eksempel en projektor med en lærer til, eller man har en meget stor 98-tommer skærm hængende derhjemme, man gerne vil have en Canvas sammen med, så kan den hænge alene nedenunder, lidt som man vil gøre med en soundbar. Mm-hmm. Så mulighederne er mange. Og hvis man bestiller den nu, hvornår får man den så? Jamen, så vil man jo typisk i Danmark i løbet af få dage få den. Typisk vil man i Europa få den i løbet af 4 dage, og er man længere væk, hvor vi er over i noget luftfragt, så skal man op på en 7-dages leveringstid typisk.